Vand. Yes, hvor gæret det her. Bødi, bødi. Gør I? Oh! Du skal sige, hvad du gør jo. Nej, jeg synes også, det er spild af gær. Jeg putter en helt. Bødi, bødi. Herfra. Du laver jo ikke noget. Så rører man lidt. Bødi, bødi. Meli. Yes, så skal der lidt salt i. De bliver her gode, de her boller. Der kommer lidt for meget salt. Og fuldkornsmel. Og så rører man. Nej, de bliver meget våde, de her boller. Der er rimelig meget vand i, men det gør ikke noget. Så rører man. Bødi, bødi. Yes, lige lidt mere af det her. Så er der snart bolledej. Tada! Bolledej. Yes! Om en time, så kan de komme i ovnen. Så skal man huske at rydde op i skålen bagefter. Så skal vi lige have noget film over. Og når man ikke kan se skeen mere, så har den hævet nok.